Herop der skal det handle om kærlighed til elektronik, fordi sådan en forvokset mobiltelefon her, jamen, det hedder en tablet. Og den er stille og rolig, men sikkert begyndt at vinde større og større indpas hos os danske forbrugere. Den koster mellem den der Apple en der, den koster mellem 3.000 og 6.000 kroner. Og hvis man gerne vil have sådan en tablet her, man ikke lige er parat til at smide den slags penge efter og sådan noget skidt her, så findes der jo altså andre alternativer. Og dem er du her for at fortælle os lidt om her til morgen. David Guldager, godmorgen og velkommen til. Godmorgen. Lad os først lige slå ordentligt fast. En tablet, hvad er det nu lige der? Jamen, tablet er egentlig et hybridprodukt. Det er ikke en computer, det er heller ikke en mobiltelefon, det er noget midt imellem. Og så upræcis kan man godt kalde et produkt som tablet. Men hvis man nu har en bærbar, det har de fleste. Hvis man nu har en mobiltelefon, det har de fleste også, som alle jo også har. Hvad skal man så bruge sådan en der til? Jamen faktisk ikke så meget. Altså, det er desværre den hårde sandhed. Det er, altså, en tablet er stadigvæk så ny, at der er ikke det der behov, hvor man tænker, derfor skal jeg have den. Jeg skal have den, fordi så kan jeg ligge i sofaen og tjekke min mail, læse en bog, læse avisen og gå på nettet på samme tid, stort set. Det er ikke et behov, vi sådan har, men jeg vil så sige, efter man har fået en tablet, så kommer behovet lige så stille. Så skal det nok komme. Så man skal også lige være opmærksom på, jamen, er det overhovedet noget, jeg gider at bruge mange penge på? For det er ikke billigt, som du også lige nævnte. Men hvad er den bedst sælgende af dem, vi har til her? Jamen, altså, der er ingen tvivl om. Vi har fem stykker her. Der er mange forskellige, men det er altså stadigvæk Apple iPad, der er den bedst sælgende, og så også sådan set mest populære. Men som sagt, det er også dyr. Også meget dyr, lige præcis. Det er mellem 3.000 og 6.000 kroner. Hvis man nu skal købe en anden tablet, så har du taget nogen med. Ja. Lad os lige prøve at gå dem igennem en gang. Hvad er det her for eksempel? Jamen, det er en helt ny en fra Creative, som er CEO, hedder den. Ja. Det er et svært overhjævende her fra morgenstunden. Men det er sådan set en meget enkel tablet, der har et hav af funktioner, og som vi kender fra iPad'en. Og så kører den altså noget, der hedder Android-styresystem, som er Googles mobile styresystem, som ligger på den her. Er den nem at finde ud af? Den er nem nok. Det kræver selvfølgelig lidt i forhold til, hvis man slet ikke har prøvet på det her før, men hvis man kender sin Android-mobiltelefon, jamen, så er den faktisk utrolig nem. Og den her, den har nogle funktioner, som gør, at den er nem at tilslutte andre eksterne enheder, og så har den faktisk ret god lyd. Uh-huh. Nu er det ikke sådan noget, jeg kan vise hende, men den er faktisk en af dem, der har rigtig, rigtig god lyd, og det er Crave kendt for med deres sci-fi, som ligger i det her. Og det, hvad koster den? Jamen, den koster lige omkring 3.000 kroner. Ja. Så den der altså koster altså et godt stykke over 3.000 kroner. Mm-hmm. Så du får en billigere tablet med det her. Og også mindre, som du kan se. Den kan være i en hånd. Jeg kan altså ikke have den der i en enkelt hånd. Nej. Så det er helt klart en fordel hos nogen her. Mm-hmm. Lad os lige prøve at gå videre til den næste. Hvad for en har du med der? Det er ViewSonic, som, som den koster. Den minder jo meget om den her. Den minder, altså bare mindre, ikke? Ja, bare mindre, ja. Så ligger den på den her måde, ikke? Ja. Det var faktisk den, der kostede 3.000 kroner. Jeg løg, da jeg sagde, at den der kostede 3.000 kroner. Kostede 2.000 kroner. Så det der er den billigste? Det er faktisk den billigste. Okay. Det var lige præcis. Og den, der koster 3? Den koster 3. Og er den god? Ja, altså, den er okay. Jeg vil ikke sige 3.000 kroner værd, så ved jeg godt, hvad jeg så vil kaste mig over i stedet for. Mm-hmm. Men igen, det er altså også noget at gøre med størrelsen. Det er, hvis du ikke har en stor skoletaske, eller din attaché-mappe måske ikke har plads til sådan en her, så er det igen, så vil du godt se, den her, den er altså ret fantastisk i størrelsen. Og så sidder der altså også det der et kamera bagpå. Og det er der jo ikke i den her. Det er der blandt andet ikke på den. Det vil også, altså det ser også bare så dumt ud at stå og lave den der. Det vil jeg sige, det er ikke det, jeg ligesom føler mig allermest smartest, hvis jeg skal tage et billede af familien, ikke? Og så stå med sådan en her. Det er virkelig lidt åndssvagt. Ja, men der er faktisk kamera i alle de der tre der. Yes. Eller fire. Alle de der tre. Alle de der tre og den sidste derhen. Den sidste. Men lad os lige hoppe videre til det næste, ZTE. ZTE, ja, lige præcis. ZTE Lite, det er et meget brugervenligt dejligt navn, ikke? Men ZTE Lite, det er, man siger, det er nok den helt enkle af dem her. Uh-huh. Den koster lige omkring lidt over 2.000 kroner, men altså den er så enkel, som noget kan være. Det er igen det her Android-styresystem, som alle andre har i forhold til iPad'en. Jeg vil også sige, at den er lidt mere plastikvenlig. Uh-huh. Nu kan man ikke rigtig høre det, men altså det er altså ikke, at man skal tabe særlig meget for, at den splinter i 1.000 stykker, og du aldrig får den samlet igen. Men altså, jeg kan da godt, altså til nød kan jeg forstå, hvis man gider at se en film på den der. Gider man godt at se film på sådan en der? Ikke lige nødvendigvis hvis den her, fordi den har altså heller ikke særlig god skærm, men jeg vil så sige, den er jo bedre, altså større end en mobiltelefon, så hvis du sidder i toget og er lidt træt af din lille computer eller din lille mobiltelefon, når du ikke gider tænke computeren op, så kunne den her være et ret godt alternativ til at se en film på. Og hvad koster den der, siger du? Den her, den koster lige over 2.000 kroner. Okay. Og så har du lige taget en sidste en med dernede. Ja, men det er sådan set den, der er, som siger, det er Galaxy Tab, som er Samsungs, og det er den, der er tættest med konkurrent mod Samsung, eller mod iPad'en her, fordi det er ligesom den, der har sådan bedst brugervenlighed, og virker egentlig også mest robust, vil jeg sige. Men igen, det er altså, der er altså nogle
minus og nogle ulemper ved sådan en her som den her, netop styresystemet. Det er slet ikke oplagt til sådan en her skærm som det her. Men det bliver det snart, ikke? Fordi sådan fremtiden inden for tablet, hvad ja, men igen, der? Altså der kommer så uhyggeligt meget, og altså allerede i den her måned, den 24. kommer der en af de stærkeste konkurrenter ud for Motorola i USA, som jeg glæder mig umådeligt meget til, og som jeg håber at krydse fingre for, at vi kan tage med herind og vise. Så det vil sige, hvis man nu har lyst til at have sådan en, skal man så vente lige et halvt års tid med at gå ud og købe sådan en? Er det godt? Under omstændigheder, der skulle meget vel komme en ny iPad ud til april, og så kommer der altså også andre tablets ud herinde for kort tid. Så hvis man sidder derude nu... Hold your horses! Ja, gå ikke ud og købe en iPad nu her eller noget, så det der er altså... Her 2011, i starten, der kommer der rigtig, rigtig meget spændende. iPad er den mest sælgende, og her der var der nogle billigere alternativer. David, tusind tak, fordi du kom. Jamen selv tak.